sådan det er. Sådan det er. Der er ikke nogen, der vil have dig. Men øh, der er ikke nogen, der vil have dig. Glem det. Der er ikke nogen, der gider dig. Glem det, de kan ikke holde dig ud. De kan ikke, er ikke, at de er nok, øh, de er nok i virkeligheden falsk af din boyfriend, ikke? eller et eller andet, eller hinanden. Eller... Lad være med at rende rundt i det der farvestrullende tøj. Din kjole er for kort. Øh, hvorfor skal du altid krigsmaling på, med man ikke op der? Drop det. Lad være, du går for meget ved din vægt. Hey, den der kjole, den er bludstændig gennemsigtig. Så so no wonder, de kommer med de der seksistiske bemærkninger. Var der nogen, der havde stønnet? Nå, det er ham der, der vejer 300 kilo, ham der, der er over 65. Der er ikke nogen, der vil have. Jamen, han stoker der nok hemmeligt, du. Ja, men når du er du stolt af det? Så lad der jo være med at rende rundt deroppe i vinduet med den der på, øh, eller hvad det er for noget. Så træk dig jo for Nej, der er ikke nogen, der vil have dig. Hold din kæft, der er ikke nogen, der kan holde ud høre på det der. Hvad for noget? Jeg tror ikke, de lagde mærke til det. Det kan jeg ikke huske. Om du ligner hende der? Om du ligner hende? Men men kan altså ikke huske, hvordan det ser ud. Det har jeg ikke tænkt over. Jamen, kan du ikke se at komme i tøjet? Nej, det er ikke, fordi du har pæne ben. Vi skal snart se at gå, ikke også? Det tager for lang tid at tage nogle vandrestøvler på, i stedet for det der. Jamen, jeg vil gerne hjælpe dig på med de støvler for pokker, der. Jeg gør det for din skyld. Du kan ikke lide dem, var. Vil du have mudder på skoene? Nej, du vil hellere have nogle andre sko på. Vi skal gå nu, for fanden. Du kommer altid for sent. Der er ikke nogen, der lægger mærke til dig. Der er ikke nogen, der vil have dig. Nej, du er ikke pæn, hold kæft. De skulle bare. De kiggede efter noget andet, jo. Hvad fanden tror du, du er? Bliv hjemme for helvede. Du pessiererende. Jeg kan ikke følges med dig i bussen. Du sidder og ligner en, der har Parkinsons for helvede. Gå til lægen. Jeg er alvorligt bekymret for dig. Det er det forfærdeligt, hvad du taler til dig selv på. Mig? Taler jeg sådan til mig selv? Jeg ved ikke, hvad folk du snakker om. Vi tænker ikke på dig. Jeg har så meget andet at gå i. Næh, det må du bare selv finde ud af. Nej dig? Det tror jeg ikke, jeg ved, ikke, hvorfor du føler, der ikke er plads til det her. Øh!